Halløj, og velkommen til Treasure Hunt Simulator. Prøv at hoppe igen, Emil. Hey, sammen med Agent Proboy. I ved, ham bliver den sindssyge med 1024 Rebirth. Vi starter lige med at se på sådan lidt her. Jeg er lige logget ind. Der er kommet en opdatering. Yes, der er kommet en opdatering. Og nu får man øjensynligt sådan en daily reward. Jeg aner jo ikke, hvad det er, men collect siger i hvert fald. Så kan vi se os. Ej, hvor ser vi rasende godt ud. Hold da helt op. Og du har allerede sådan en støvsuger. Ja. Det lige går rent. Du har da også fået en nyt tøj i forhold til sidst. Der var, sådan noget blot noget. Hvorfor har du så ikke fået sådan en med sådan et sejt logo, som jeg har? Det forstår jeg ikke. Jeg har ikke penge nok. Du er så dårlig, mand. Nå, men der er juletema og en helikopter, der svæver op i skyerne. Det er jo sindssygt. Åh, jeg er allerede fan. Ej... Jeg kan huske i vinterferien her i 2018, hvor vi bare spillede det her for hårdt. Lige den periode, det var helt sindssygt. Det var helt sindssygt. Og I var helt sindssygt vilde med Treasure Hunt Simulator. Det var jeg egentlig også, selvom det i virkeligheden er jo et forholdsvis kedeligt spil, jo, for man graver bare. Jeg skal lige over have mit stof. Jeg har faktisk været inden for ikke så lang tid siden... Skal jeg se? Sådan der, equip. Men der var der ikke rigtig kommet noget nyt. Sådan der. Og der er kommet en hoover til sindssygt mange penge. Også flere penge, end jeg har, tror jeg. Ja. Hvad kan den? 6.000 i strength. Hvad kan mit sorte hul? 5.000. Det er kun 5.000. Det er bedre, mand. Det har jeg brugt million Robux på, og så kan man få noget, der er bedre nu. Det var... Okay. Og så er der pets. Hvad kan vi med det? Har vi ikke købt... der er også kommet nyt pets. Blimp. Blue Doggy. Der har vi ikke købt noget. Jeg kan ikke huske, om man købt. Fik man ikke pet sammen med det der, vi købte i sin tid? Det kan jeg ikke huske. Det er så lang tid siden, vi har spillet det. Jo, det gjorde man. Hvor er det blevet af? Det er også. Det er bare virkelig dårligt i forhold til de andre. Ja. Dark Pegasus, det er rigtigt. Hold da op. Den skal vi da så meget have opgraderet, kan jeg godt se. Og crates. 1000 bobs for det der. Nå, men jeg skal da lige se, hvad er... Så det der crate, man har fået, den kan man lige åbne. Og så kan man få et eller andet. De der skin. Men det havde man da også før, havde man ikke? Eller er det bare mig, der husker? Jo, det havde man. Bronze Island fik jeg. Island står det for. Ja. Sådan der. Okay. Okay, det er åndsynligt rimelig lang tid om at åbne det der. Okay, nu får jeg en anden. Jeg bruger ikke de der skins lige, man kan ikke se det på Dark Matter. Opening. Sådan der. Sådan der, så fik vi åbnet det. Super duper. Det er godt nok også lavet om. Er du da så færdig? Jeg kan slet ikke kende det her. Det er lavet helt vildt meget om, hva'? Ja. Det er det starterområde, og så er der en piratø og en privat ø. Og så, jeg husker, der var noget med nogle dinosaurer. Piratøen, den var der også dengang. Så er det herovre, eller? Kan man gå den her vej her? Man kan gå nu, det kunne man heller ikke. Det er jo sindssygt. Emil, det er jo sindssygt. Og vi er bare mega pro til det her spil, jo. Specielt mig. Hov, der skal ikke. Det er rum. Nej, her kan du sælge for 25. Ja. Okay. Hvad kan man herover med ham her manden? Kan man komme igennem her, eller hvad? Nej, der kan vi se ikke ud til, at vi kan komme igennem. Der står Roblox, mand. Det er ham, der har lavet Roblox. Han står lige her, mand. Der står ham, der har lavet Roblox. Skal vi bare farme lidt penge? Okay, hvis jeg kunne ramme ned i hullet, så kunne det være meget fedt, Svig. Jeg er lidt rusten, men vi graver der lige lidt ned. Vi skal da lige score nogle penge. Og så får vi de der gems også. Dem har jeg også glemt, hvad man skal bruge dem til. Men dem var der også sidste gang, jeg spillede. De der gems, det er til kister, eller de der crates. Nå, det er rigtigt. Det kører vi crates for til skins, som jeg så aldrig selv bruger til noget. Men selvfølgelig kan man altid... Okay, du har bare en, der er meget, meget federe end mig, eller hvad? Ja. Det er rimelig nederen, altså. Det er da rimelig nederen, det her. Det er totalt snyd, synes jeg. Hvorfor? Fordi at jeg har købt for 1500 Robux eller 2000 og bare nok. Ja, det også. Så købte jeg den her sindssyge pack med Pegasus og Black Hole. Og så er det allerede skrald i dag. Det var det, jeg sagde. Jeg føler mig bondefanget. Jeg føler det bare så meget snyd. Daily reward. 11 timer og 52 minutter. Og er det fordi, så klokken? Nej, den klokken er ikke 12 om natten. Det er lidt sjovt. Men det kunne selvfølgelig være fedt nok, hvis det var, fordi jeg kunne godt lide spillet jo, altså det var sådan, det var rigtig hyggeligt spil, stille og roligt.
Og vi kunne lave alle mulige sindssyge ting i det. Så hvis der kom nogle opdateringer, der stod der, da vi loggede på, der stod der, at man, der kom opdateringer hver fredag. Men jeg ved så ikke, om det kommer til at passe. Det er godt at vide. Okay, du er allerede næsten dobbelt så langt. Ej, okay, ikke dobbelt så langt. Du er 60-70 længere nede. Det er godt, vi ikke har konkurrence i dag. Kan du huske dengang, jeg bankede dig? Kan du huske dengang, jeg var kommet hurtigt? Du bankede mig da ikke. Jeg var mega meget hurtigere end dig. Jamen, det var bare fordi, jeg ikke havde slået den til dig, jo. Hvad havde du ikke slået til? Havde jeg støvsugeren? Nej, det var dengang. Derfor havde du da ikke... Havde vi støvsuger? Vi havde ikke støvsuger dengang. Nej. Jeg kan ikke huske, hvad vi brugte. Der brugte vi de her. Brugte vi ikke de her dark matter? Det tror jeg, da vi gjorde. Nej. Jo, det mener jeg bestemt. Du er virkelig langt nede. Jeg tror, du har meget bedre loot dernede. Det er mega nederen. Hvorfor var du ikke bare nede til mig? Det gør det også. Okay. Sådan der. Det er meget bedre, det her. Så må vi lige se, fordi så skal vi altså afgjort at prøve nogle af de federe ting. Og så må vi alle sammen smadre den der like-knap, hvis det er, I gerne vil se mere Treasure Hunt Simulator. Hvis det nu virkelig er kommet tilbage og har fået sådan en revival. Det kunne da være mega nice. Hvad siger du, Sharky? Ja, Sharky, han er helt hyped. Han er virkelig savnet at være nedsandet og få sand mellem gælderne. Så det er mega fedt. Hvad titel har du? Okay, du har lidt bedre titel. Okay. Der står, I love treasure. Ja, der står i hvert fald et eller andet. Legendarisk kiste. 24-7. Hold da. 91 millioner. Nå, det er mit totale sand. Ah, okay, det er mine penge. Yes. Ja, jeg har jo ingen penge, kan jeg godt se. Jeg stod og kiggede på mit sand, som var en af mine penge. Hold da op, man. Jeg skal godt nok have... Åh, kan man ikke slå det der trading fra? Der er eller med det. Kan man gøre, som ikke kan trades? Nej, det kan man ikke. Det var lidt nederen. Det var lidt nederen. Jo, inden under de der to piler var jeg væk fra hinanden. Så den der enable. Ja, og vi tager op i hjørnet af... Nå, der er... der var den. Det var godt, den havde ikke lige fået øje på. Det var godt. Super, Emil. Den har jeg ikke lige set. Hvor er det bare... Så er vi nede ved det røde sand. Nu er vi det røde felt. Det går rimelig okay, på trods af, at jeg har sådan en skrald. Skraldudstyr. Nu bliver vi nødt til at købe noget igen. Men man kan sige, at hvis man rebirther, er det stadigvæk meget godt at have, fordi så har man noget rimelig okay udstyr til at starte op med det samme. Så på den måde er det stadigvæk fint nok, jo. Men, jeg ved ikke, om hvor meget... Jeg kommer op på de der 100 eller andet rebirths, ikke? 120. 120. Ja. Og det er jo egentlig fint nok, synes jeg. Men ingenting jo i forhold til 1024. Jeg er 900 bagefter. Kan jeg indhente dig, tror du? Du har så travlt med at spille Power Training Simulator. Super Power Training. Ja. Det er den mest latterlige spiltitel nogensinde. Jeg kan aldrig huske, hvad det spil det hedder, fordi det er så langt. Så det kan jeg aldrig huske. Jeg glemmer altid, hvad det hedder. Og jeg øvrigt også, jeg troede, jeg skulle være med på det beat, men det skulle jeg ikke, fordi jeg så skulle... Jeg, altså, når jeg har set, hvor mange timer du bare sidder sådan mere eller mindre... uden at være der i virkeligheden, bare sidder og farmer kræfter, altså. Det synes jeg faktisk måske også er lidt kedeligt. Så er vi det blå! Det er så lille. Okay, det er meget blåt på min skærm. Jamen, det er nok din grafik. Er det nok mine grafikindstillinger, som rent faktisk står på high, og ikke ligesom dine, der kører med fire farver og low? På den der skodcomputer, du lige har købt. En Wish-computer. Ja, det er en Wish-computer, ja. Jeg kan ikke huske, hvor mange penge det her giver. Men det kunne godt være, at vi snart lige skulle prøve at gå op og sælge det her. Det gav lidt. Nå, det kun gav, lidt. Det gav lidt. Lad os lige se en gang. Jeg skal lige se en gang. Kan jeg købe noget nu? Jeg kan godt tænke mig at købe et federe pet, fordi du er virkelig skrald. 625. Det kan jeg i hvert fald sagtens købe. 1,5 million. Nu begynder der at knive. Den næste kan jeg lige akkurat ikke købe. Butterfly. Okay, det er heller ikke, fordi det giver så meget mere, hva'? Det giver 500 mere. Okay. Skal jeg lige se en gang. Hvad med tools? Den koster 5.000. Den koster... Okay, jeg kan købe... Jeg kan ikke købe noget som helst. Fedt nok. Jeg kan ikke købe noget. Hvad er det for skød? Hvor var det vi henne? Vi var nede. Vi skal ned til hul igen og grave noget mere, Emil.
Og jeg havde glemt det. Det er en evig grind efter penge. Efter monetas. Sådan der. Vi kommer susende ned i hovedet. Din X i hvor meget du får for at sælge, den er jo heller ikke særlig høj. Ej, det er jo ikke ligesom dig jo. Nej, nej. Det er ulempen ved ikke at have rebirthet så mange gange. Ja. Ej, så skal vi virkelig... grave. Ja, vi skal grave, der skal graves. Vi skal i hvert fald grave, så jeg kan få et bedre pet. Hold da op. Det kommer til at tage tid. Nej, men jeg tror, vi graver det videre, og så ses vi om et øjeblik. 3, 2, 1. Åh, Dixine kollapser. Det er meget fedt. Nede i højre hjørne er der nu kommet, så man rent faktisk kan se, hvor lang tid der er tilbage, inden minen kollapser. Lad os så se en gang, hvor mange penge fik vi ud af det her. Okay, det hjalp lidt på det. Nu har jeg forholdsvis mange penge. Men jeg er ikke nok, tror jeg, til at kunne købe... jeg er ikke nok til at kunne købe det næste. Det er jeg stadig ikke nok, for det er 20 milliarder at få double big scooper. Men det kunne være, at vi skulle have bedre pet. Har du set den der, den bedste ting, som er tulet? Var det ikke den? Den der 3.000 Robux, den har 10.000 swing, altså power. Okay. Åh ja, den der, nå, den der ikke mærke til, at man skulle betale penge for 3.000 Robux. Jeg har bare glemt det, Marker. Men den støvsuger, du har, den er meget fed. Den er okay, men jeg tror, jeg starter med et pet. Og jeg har... har 17 millioner. Okay. Okay, jeg kan så ikke købe noget her. Jeg kan ikke få Santa. Vi bliver nødt til... Jeg bliver nødt til, jeg er Santa. Jeg mangler næsten ikke noget. Okay. Nej. Ej, for nederen. Det er bare rigtigt for dig. Ja, men vi graver lige lidt videre, for vi skal have Santa, det er helt sikkert. Jeg mangler 200 millioner, så det er absolut ikke, fordi det er voldsomt meget. Så vi graver lynhurtigt ned, for, så jeg kan sælge for 200 millioner. Og så er vi tilbage med at købe Santa lige om et øjeblik. Så tror jeg, at vi kan få, julemanden. Nu skal jeg bare have julemanden. Der. Sådan der. 18 milliarder for at have Santa. Og vi har fået Santa. Nice. Kom så, lille Santa. Ej, så er han bugget ned i jorden. Er det så noget, der rykker? Det kan vi ikke se her. Vi kan ikke se det her, Svig, fordi vi skal ned i et rigtigt hul. Kom så, Santa-mand. Er du med, Santa? Jeg tror, Santa han er med. Sådan der. Er Santa... Kommer han svævende bagefter, eller hvad? Jeg ved ikke om... Jo, han er lige der. Han bokker lidt rundt. Der er han. Santa og mig nede i hullet her. Og det går okay hurtigt lige hernede på det røde. Er du også nede? Du er længere nede, kan jeg se. Men jeg tænker lidt, Emil. Det kan være, at vi lige skulle mødes op ved overfladen. Og så sige pænt farvel til folk. Ja. Okay, 600 millioner allerede. Det var okay. Det er okay. Det gik rimelig hurtigt. Med 600 millioner. Det tog ikke lang tid. Hvad skal jeg egentlig bruge for Rebirth? Hvor er den henne? Den er dernede. Nede i hjørnet. Den er nede i hjørnet. Hvad skal jeg bruge? Jeg skal bruge... 754. Jeg kan faktisk lige straks Rebirth, hvis det var det, jeg ville. Men det vil jeg slet ikke. Derimod vil jeg sige tusind tak, fordi I kiggede med. Husk at smadre den der like-knap, hvis det er, I gerne vil se mere Treasure Hunt Simulator, fordi så skal jeg nok optage noget mere. Og hvis der er stor interesse for det, jamen så tager vi selvfølgelig og får en VIP-server, ligesom vi havde i de gode gamle dage. Og hvis I ikke gider at se det, og ikke gider like, så gider vi ikke at bruge mere tid på det, vel, Emil? Nej. Men tak, fordi du også ville være med. Det var mega hyggeligt. Det var ligesom i gode gamle dage, som ikke er ret lang tid siden. Det er ikke engang år siden. Jeg følte allerede det 10 år siden. Men tak, fordi du ville være med. Det var mega hyggeligt. Yep. Indtil vi ses. Pas rigtig godt på jer selv. Hej, hej. Hej.